Ich habe wenige Fähigkeiten. Ein Fähig. In mir steht eben Mauer, wenn die Türke. Oh, die Termine, die Nähe, akut, was will. Oh, fuck, oh, mein. Oh, mein Hilfe. Ach, ein Duel, Gubi. Bis ein Hilfe, mache ich. Og jeg er lidt træt af rejsekort, fordi det virker ikke ordentligt, og det har ikke tanket op, og det skal, men vi er oppe på 300, og det har jeg ikke gjort endnu. Husk, at der ikke er alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Det er bare så I lige ved det. Så nu ved I også det. Thank you.